Vi har jo allerede givet vores pigegarde og det er jo dejligt. Det er en fornøjelse at have jer piger her omkring os. Det er vi rigtig glade for. Vi går nu videre til det næste punkt, som er den officielle åbning af Helsingør-messen 2014. Og det bliver foretaget af vores borgmester, Benedikte Kjær. Skål. Benedikte. Og dit. Tak, og skal vi ikke lige give pigegarden et ordentligt klap? Vi står herovre for nogle piger, som er udpeget til at skulle gå Rose Parade Los Angeles, USA, første nytårsdag. Det er helt fantastisk, der bliver kun udpeget 10 bands i verden, der skal gå der. Så pigerne her skal ikke kun repræsentere os her i Helsingør. De skal også repræsentere Danmark, og de skal repræsentere faktisk hele Europa. Det er helt fantastisk. Men det er også helt fantastisk, det vi står og er vidne til i dag. Det er, at vi er med til Helsingør-messen, som åbnede for første gang for 30 år siden. Så stort tillykke med det her 30-års jubilæum. Det er rigtig flot at se, at der er kommet så mange i dag, og det er jo næsten ikke til at komme frem på gangene, og der er jo masser af spændende ting og sager at se her på messen. Det synes jeg er fantastisk og flot sted, vi har, hvor vi kan præsentere, hvad vi har at byde på, og netværk med hinanden. Så jeg synes, det er skønt at høre, at det nærmest bliver udsolgt, inden man overhovedet når at fortælle, hvor mange muligheder og stande der er på den her messe. Det vidner om, at vi har rigtig meget at byde på her i Helsingør Kommune. En anden ting, som vi nu kommer til at beskæftige os med her i dag, det er, at vi så også kommer til at opleve en masse spændende ting og sager. Det ved jeg, at vi præsenterer her i løbet af dagen, så der er virkelig gang i gaden her på messen. Jeg vil ikke sige så meget, fordi der er, som sagt, rigtig mange ting på dagsordenen, men jeg vil byde velkommen til messen, og jeg synes, det er fantastisk at se, at der er fyldt op på alle linjer, og jeg synes også, det er skønt at opleve, at der er så mange, der er kommet her i dag. Så velkommen til messen. Stort tillykke med de 30 år. Det viser, at vi har rigtig meget at byde på, og vi har rigtig meget at være stolte over. Velkommen og stort tillykke til messen. Som I sikkert alle er blevet orienteret om, så gør vi jo det, når vi gennemfører Helsingør-messen, at vi uddeler det, vi kalder Lions-prisen. Og det har vi igen i år vedtaget i Lions Klub Helsingør, og det vil vi gerne have lov til. Og det vil vi gennemført af vores finanschef, det er Niels Frederiksen, han er finanschef for Helsingør-messen-projektet. Værsgo, Niels. Mange tak. Og det er jo meget en stor fornøjelse at få lov til at uddele Lions-prisen 2014 på vegne af Lions Klub Helsingør. Og i anledning af messens 30-års fødselsdag, så har vi besluttet os i år, skal prisen være på 30.000 kroner. Og den har vi også besluttet at dele i 3 priser, fordi der er en række lokale ildsjæle, som vi synes i allerhøjeste grad fortjener anerkendelse og en pris. Og det vil vi gerne gøre. De gør et fantastisk frivilligt humanitært arbejde her i lokalområdet. Det er jo lige efter Lions hjerte. Så den første prismodtager, det er Marie Klinstrup, Hjerneskadeforeningen i Helsingør. Hun er en ildsjæl i foreningens arbejde
Hun engagerer sig 100%. Hun engagerer sig også på landsplan i Hjerneskadeforeningens hovedbestyrelse. Det siges om hende, at hun på trods af sit handicap er udstyret med en fantastisk smittende humor, har en evne til at sætte sig ind i andre menneskers situation og altid er parat til at hjælpe. Foreningen arrangerer 2 møder om måneden, hvor man kan få en kop kaffe og snakke med andre i samme situation. En stor tillykke til Marie Klingsgaard. Det er en fornøjelse, og vi er glade for, at du kunne komme og modtage prisen. Tillykke. Sige tusind tak, og jeg synes egentlig, det er for galt, at jeg får pengene. Og jeg har jo allerede bestemt mig, at jeg selvfølgelig deler med de andre forældre. Og jeg har tænkt, at vi skal finde på et eller andet sjovt, som vi normalt ikke ville kunne gøre. Det skal jeg resten af bestyrelsen finde ud af, så hurtigt som muligt. Jeg håber, der er rigtig mange, som støtter os. Hver dag i Danmark så er det 50 nye, som får en blodprop af hjerneblødning i 20 måneder til fedtmidler. Så det er faktisk det 3. største handicap i Danmark. Vi er oppe på klinge, desværre samme kraft på hjerteblødning. Og igen, jeg vil sige tusind tak. Den næste prismodtager er Lone Larsson. Det er ligeledes en behjertet ildsjæl, der som formand for Birkevennerne har engageret sig stærkt i aktiviteterne omkring plejehjemmet Birkebo. Hun har dels stået bag oprettelsen af en strikkeklub og senest et sangkor, der er virkelig igangsættende for beboerne og brugerne af plejehjemmet. Lone er her og der og alle vegne. Når man oplever hende på stedet, fornemmer man tydeligt hendes engagement og den energi, hun er i stand til at udstråle. Også et kæmpe tillykke til Lone. Vi er glade for, at du kunne komme og kunne gøre et fantastisk arbejde, så vi kunne undre meget også i Lejens. For en stund blev jeg jo helt pak, da kogebøl ringede til mig. Men det varede ikke så længe, og jeg plejer ikke ud af det. Så mange tak til Lions for Lionsprisen. Og tak for jeres venlighed imod mig. Tak for den interesse, som jeg møder rundt omkring. Jeg bliver helt varm om hjertet, når jeg tænker på, at I også synes, at vores ældre borgere skal have kvalitet på deres gamle dage. Kærlighed og omsorg, det kan man nemlig aldrig få for meget af. Hvis man er meget gammel og svag, så opfatter man ikke så meget omkring sig. Men kærlighed lukker op for de kræfter, der er. Det er så lidt, der skal til for at skabe glæde, for at give et kærligt smil, for at give et varmt håndtryk. Det er så lidt, der skal til for at vise, at vi har brug for hinanden, for at give varme, lys og næring. Det er så lidt, der skal til for at komme hinanden nærmere.
kommer vi til de sidste prismodtagere, men ikke mindst. Det er Rikke Ehrenlund og Niels Knudsen, der gennem det frivillige flygtningenetværk har taget initiativ til at primus motor for den såkaldte torsdagscafé, der hver anden torsdag samler et stort antal flygtninge og indvandrere til socialt samvær omkring en fælles middag. Et projekt, som vi ved er stærkt fremmende for institutionen. Rikke og Niels, som vi ved fra deres besøg i vores klub, er nogle meget behjertede ildsjæle, der engagerer sig stærkt og bruger masser af deres tid og engagement på det frivillige arbejde. Midt i januar kunne man fejre netværkets første års fødselsdag, og ca. 50 mennesker af forskellige nationaliteter var med til fejringen. Det viser, hvor hurtigt man kan få sådan noget op at stå, som fungerer. Tak for jeres store arbejde, og tillykke med Lionsprisen 2014. Jamen, jeg vil gerne have lov at sige tusind tak til Lions. Det var, at det jo rent faktisk Lions, der har støttet os økonomisk i vores projekt. Så det er Lions, der har betalt penge for vores café i 2013. Jeg kan kun sige, at vi har sådan en multietnisk festival hver anden torsdag nede i Flygtningecentret i Helsingør, og et fantastisk møde med alle mulige kulturer fra hele verden. Udover det, så prøver vi også at skabe en kontakt mellem flygtninge og frivillige, der vil tage sådan nogle flygtninge til sig og være kontakt for. Og det giver også rigtig meget mening, og det giver også rigtig meget til børnefamilier som os at møde de her mennesker. Så jeg kunne anbefale at komme ned og møde os og vores flygtninge. Så vil jeg også sige, at som du siger, dernede, og det koster faktisk ikke ret meget i tid. Så tusind tak. bevæger vi os ud over Lionsprisen. Og det vores borgmester gav udtryk for tidligere. Det var jo, at pigerne, som stod foran scenen her, de skulle have en hånd. Og det er jo så flot at gøre det. Men uden de personer, der står bag Pigegarden, så havde vi jo ikke Helsingør Pigegarden. Der står personer og ledere, som styrer det her projekt med en fantastisk professionel ånd og venlighed, mødekommenhed og altid smil på læben. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi får Sanne her på scenen.
det er jo sådan, at Helsingør Pigegarde, som også Benedikte Kjær gav udtryk for, det er, at de har vist, at de besøger private arrangementer, offentlige arrangementer. Helsingør Kommune støtter de på alle mulige måder, når der er behov for det. Og det vil sige, at den markedsføring, som I gennemfører, Sanne, den er utrolig vigtig. Den invitation, som også Benedikte Kjær gav udtryk for, I har fået til USA, til den store nytårsparade, den er vi jo også stolte over i Helsingør, at I forhåbentlig har sagt ja til. Fordi det indebærer jo samtidig, at vi i Helsingør bliver markedsført. Og det har vi behov for. Det er jeg helt sikker på, at vores borgmester har stor glæde af. Men kun i kraft af, at vi har dygtige ledere i Helsingør Pigegarde, er det muligt at gennemføre det her projekt med en rejse til USA i begyndelsen af 2015. Vi har i Lions Klub Helsingør fundet frem til, at vi gerne vil donere nogle penge til den rejse. Og vi har udskrevet en check, den er stor. Vi har en buket blomster til Sanne her. Og det her, det er jo begyndelsen på den konto, som jeg ved, at Sanne og alle pigerne i Pigegarden er på vej til at samle ind til. Så det er jo sådan, at jeg har forstået på Sanne, at der er masser af plads på kontoen. Og jeg vil gerne give mulighed for, at andre deltager, så jeg vil gerne give ordet til den næste. Håndværk og Industrifond vil også meget gerne støtte Og jeg tror, at vi har, hvis vi har flere hænder, Sanne, så er der yderligere mulighed. Og vi kan få en pige til at hjælpe her. Ja. Og jeg vil gerne give ordet til den næste på scenen. Ja, Helsingør Cityforening og Erhvervsindustriforeningen vil også gerne yde vores bidrag. Hvis vi kigger tilbage til starten, hvor vi taler om ildsjæle tilbage i 1957, som var med til at starte det her, der kan jeg forstå på Sanne, at der var Cityforeningens medlemmer med